Her er vores jord. Inde i vores jord er der nogle plader. Pladerne bevæger sig, fordi der opstår kondensationsstrømme i jordens indre kappe, der er flydende. Kondensation er et fysisk princip, der beskriver, at varmt materiale vil stige op og koldt vil synke ned, og derfor er der cirkulation. Den destruktive form for pladerande er, når to oceanbunde rammer hinanden direkte på, og den tungeste oceanbundsplade langsomt trækker den anden oceanbundsplade med ind under den og danner en dybhavsgrav. Når oceanbunden rammer ned i asthenosfæren, bliver det langsomt smeltet og danner et magmakammer. Det her magma bliver herefter skubbet op af oceanbundskorpen og danner en øbu, som vi også bedre kender som en vulkan. Den konstruktive pladerand er, hvad vi kalder to plader, som bevæger sig væk fra hinanden. Dette danner det, vi kalder en gravsænkning, hvilket er en revne imellem pladerne, hvor magma kommer op. Denne magma danner derefter en ny oceanbund, når den bliver nedkølet, hvilket er grunden til navnet konstruktiv pladerand. Den nye oceanbund skubber den ældre oceanbund ud til siderne, og det er derfor, vi ender med det ældste oceanbund op ad kontinenterne og det yngste ude i havet. Ved bevarende pladerande gnider de to plader sig mod hinanden, mens de bevæger sig i hver deres retning. Der bliver hverken skabt eller ødelagt jordskorpe, og der opstår derfor heller ikke vulkaner ved bevarende pladerande. Men der skabes til gengæld ofte jordskælv, fordi der skabes spændinger og frigives energi.